blevet morgen efter sidste afsnit sluttede, og lige nu så er en traktor, så kører på den nordlige del, og ved havet og mine andre marker, og nu er jeg så lige ved selv at så mark 18. Og som man måske kan se, så blev det så lige sojabønner, at det bliver sået på den her mark her. Og det tror jeg måske også, det bliver på de andre, men nu er det jo rigtig dejligt regnvejr, og det skal vi så lige vente på, at det forsvinder, inden at vi kan høste nogle marker og noget, men lige nu så er der så ikke nogen marker, som er klar til høst, og nu skal jeg så lige se, hvor længe det går, inden de er klar, men i mellemtiden, så kunne jeg måske lave et projekt, som jeg egentlig har hengemt meget længe, som egentlig skulle gøres. Jeps, selvom det regner, så er jeg gået i gang med at rode med noget træ, og det er sådan en af de ting, som jeg synes er mega frustrerende, som ikke virker ordentligt i det her spil. Nemlig det der med at håndtere sådan noget træ, når man skal, når jeg har fældet sådan et træ der, og skal flytte rundt med det med sin traktor heroppe på en vogn og sådan noget, fordi at det meste af det der skrammel, at det har simpelthen sit eget liv. Nu har jeg så fået stavlet noget heroppe på en vogn, og nu ligger der så et stykke der ved siden af, som nok helt sikkert falder helt af, når jeg prøver på at køre ham. Der er sikkert noget at gøre ved. Nu har jeg så lidt her, og på en måde, så er det faktisk ikke sådan, hvis ellers det virkede helt dårligt at rode med sådan noget træ her, fordi at nu har jeg så solgt lidt af det, som jeg har pillet med nu her, men jeg har så et læs mere her, og nu ellers, hvis ellers man gad at bruge tid på det, så giver det faktisk rimelig godt det her. Og nu har jeg så også gemt nogle af de der helt store stammer, som ligger tilbage dem på gården der. Og nu er det så prøve at se, om jeg kan få de der allerstørste stavlet op på et læs her på min vogn. Og så se, hvor meget det kommer til at give. Men nu skal vi prøve at se, hvad det her lille læs, det kommer til at give. Ja, næsten 5.000. Det er faktisk ikke så galt. Så nu er vi faktisk op på 86.000. Og det er jo så rigtig dejligt. Og nu brugte jeg så lige det penge lige før til at købe noget gødning og så sæd til de der sidste marker. Altså det er godt nok at få nogle penge på kontoen igen. Ja, jeg ved ikke, om det her det kan kaldes for flyvende træ, eller sådan noget, måske. Det ved jeg ikke lige helt. Det kan være, at der er nogle af andre, som ved det. Ja, så er vi lige over hen til savværk med en måske lidt kreativ læsset stak træ her oppe ved uoven her. Og fordi det er læsset på sådan lidt en sjov måde, og igen, at nogle af de der træstammer sådan ligesom svæver lidt i luften, det er jo så fordi, at jeg bruger sådan en lille trick for at stavle så meget træ på den her bitte vogn, med at jeg kører hen med traktoren, og så får de der stammer der så tæt på de andre, som jeg kan, og så mens jeg holder det med frontblæseren, så svinger jeg lige nogle af de der stropper der omkring, så bliver det hængende. Og nu er jeg meget spændt på at se, hvad vi får for det her læst træ, fordi at
Det er jo nogle rigtig dejlige, tyk stammer, dem her, og at dømme efter, hvor meget vi fik for de andre, så skulle det her jo gerne give en grumme masse penge, jo. 20.000, hold da ferie, mand. Hey, så har vi lige tid til at kan lave noget sjov igen, da. Yes, yes. Nu er jeg så lige hoppet ind på kortet her igen, og nu mangler vi jo kun at købe 2 marker, og der er kun en at vælge imellem, fordi jeg har kun penge til at købe mark 8. Og lige nu så er der så bygget på mark 8, men den har jeg så ikke fået noget gødning overhovedet. Og eftersom at vi er i det der voksestadie, som vi er nu, så burde jeg jo kunne nå at give den 2 gange gødning, inden den er klar til høst. Så jeg tror da måske lige, at vi køber den. Ja. Og som man måske også kan se, hvis jeg hopper over her, så mangler jeg lige at give en gang gødning mere på mark 18, 6, 5 og 2. Så fik jeg lige spredt gødning på den sidste rest her af min nyindkøbte mark 8. Og nu kan jeg simpelthen ikke lave mere, tror jeg, inden at nogle af de andre marker er klar til høst. Og lige nu så pisser det også noget stadigvæk, så det er sådan set også fint nok. Ja, selvom det er regnvejr, så er de begyndt at klippe noget græs på min dejlige græsmark, fordi at den var der lige pludselig klar. Og jeg ved så ikke, hvor realistisk man måske synes, at det her det er, men klipper græs i regnen hver. Ja. Nu tillader jeg spillet det jo, så gør vi det. Og det er så fordi, at jeg lige igen engang laver nogle wartballer. Nu når jeg så er færdig med at lave de her wartballer, så ved jeg så ikke lige helt endnu, om jeg sælger dem, eller jeg gemmer dem lidt, fordi at lige nu så er prisen desværre ikke så helt vildt god på de der wartballer, som jeg får de penge ud af det, som jeg ellers kunne gøre. Nu har jeg simpelthen klippet græs alle mulige tænkelige og utænkelige steder med den her John Deere traktor, som i værslåmaskine her, som i bilballpresset af, og har fået til en god og dejlig masse flere penge, for nu er vi nemlig oppe på 151.000, hvilket jo så gør, at nu kan jeg gå ind og lure, ups, og lure her på mark 1, som koster 148.000, og ja da, nu har jeg sekunder kun 3.500, så godt og vel tilbage. Men lige nu der er det sådan set også ligegyldigt, fordi at nu har jeg jo faktisk fuldført den mission, som egentlig var meningen med at spille på det her kort, nemlig at få købt alle markerne. Og nu bliver det så den sidste film, som jeg laver for det her kort. Måske. Fordi det kan være måske inden for den næste uge eller sådan et eller andet, at jeg vælger at lave en aller sidste multiplayer for det her kort af. Fordi at nu er der sådan meget snart en masse marker klar til høst, fordi hernede bagved, der er det faktisk ved at gå i gang, men der er nogen, der er klar til høst. Og der kan man så sige, at hvis man rigtig har lyst til at lege, så kan det jo blive brug for en hundens masse mennesker til at lave de forskellige ting og sager, fordi at eftersom at næsten alle markerne har en afgrøde, som man kan lave halm ud af og lave rundballer ud af, og markerne måske bare skal harves og gødes og sås, så er der sådan set basis for, at der kan være temmelig mange mennesker med. Men det finder jeg så ud af på et eller andet tidspunkt, om jeg laver sådan en film.
Eller plus, hvor var det ikke film? Multiplayer session, ja. Og derudover, som en ny ting, så har jeg allerede nu startet mig et nyt kort til at lave en ny filmserie over. Og det bliver sådan lidt en blanding af den måde, som jeg har lavet den her serie på, og den måde, som jeg lavede serien om Jack fra Ravenport. Og det var det fra Minibrunden.